Mit navn er Caillou. Jeg er født for 3 år siden i det her havehus, hvor jeg har boet sammen med min bror. Så da jeg var gammel nok til forandring i mit liv, så adopterede ejerne af huset mig, og jeg lærte et helt andet hus i en stor by at kende. Her nyder jeg min frihed, og menneskene har endda sat en udendørs stige op. Bare til mig. Jeg får dejlig mad, og jeg bliver passet godt. Og menneskene er vant til at gå på jagt hele dagen, 5 dage om ugen. Jeg havde et dejligt afslappet hjemmeliv og kunne indrette min dag, som det passer mig. Livet var cool, det var gode år. Men så kom 2020. De første 3 måneder var stadig afslappet. Meget afslappet endda. Men i marts holdt ejerne pludselig op med at gå på jagt om dagen. De var altid hjemme. Altså, jeg må sige, gav jeg vide, hvor maden kommer fra nu. Skærme i massevis invaderede huset. Et dagligt mareridt. Så er der frokost. Der er ingen blæk i printeren. Mødet starter om 5 minutter. Hvem laver mad hver eneste dag, undtagen i weekenden? Men okay, jeg vendte mig efterhånden til det, og jeg kan godt lide at være sammen med mit menneske. Han tror, det er på grund af ham. Men sandheden er, at radiatoren er lige under hans skrivebord. Lige her. Når jeg er sulten, så skal jeg nok gøre ham opmærksom på det. Så i august skete katastrofe nummer 2. Der kom en ny kat, han kaldte Bianca. Vil du vide, hvad min første reaktion var? Det var da et dumt navn til en kat. Ifølge selve Walt Disney, så er det navnet på en mus. Bernard og frøken Bianca. Men jeg må indrømme, hun er lidt sød, selvom hendes pels har en mærkelig farve. Samtidig kan hun være meget underholdende. Det er ligesom konstant at jagte en mus. Hun udviklede sig fint og fandt ud af, hvor maden var. Mens hun voksede op, fandt hun også ud af at arbejde sammen med mit menneske. Samme sted som mig, hun kunne nemlig også mærke varmen fra radiatoren. Ligesom mig. Skrive e-mails? Ingen problem. Hjælp til selvhjælp? Uproblematisk. Oktober. Anden bølge med dårlige tal. Bianca var sammen med mig på det varme bord, dag og nat. Vi tager jævnligt ud på landet, hvor jeg er født. Det er dejligt at opleve naturen. For Bianca er den friske luft meget udmattende. Men det er et cool sted. Så afslappende. Men hvor er min mad? Efter 5 års arbejde, så har min ejer samlet alle hans erfaringer, tips og tricks i en YouTube-kanal, Happy Hour TV One. Fra tid til anden, så kan du se Bianca og mig i videoerne. Vi er nysgerrige. Kanalen er lavet for begyndere til forskellige typer af arbejde, og hver video, både på engelsk og fransk, viser niveauet af sværhedsgrad. Så det kan være, den også passer til dig. Sandheden er, at Bianca aldrig har set menneskene forlade huset hver dag for at jage. For hende er det normalt, at de altid er hjemme. Bianca er vokset og passer ikke ind i boghylderne længere. Det er stakkelskind. Hvis du spørger mig, så tror jeg, at denne covid-19 vil have en stor og permanent påvirkning af moderne arbejdsorganisationer. Specielt for servicefunktioner og administratorer, men også på hele forsyningskæden. 2020 var en klar revolution af den moderne arbejdsplads. Jeg er bange for, at mine mennesker aldrig igen vil gå på jagt 5 dage om ugen. Nå, men efter nogle måneder, så nød jeg virkelig at lege med Bianca. Hvad med en julekugle, Bianca? 2020 slutter heldigvis nu. 2021 bliver helt sikkert bedre. Hvis du er interesseret i YouTube-kanalen, så skal du bare trykke på linket for at få overblik. Kære venner, en rigtig glædelig jul og et godt nytår.